Jeg hedder Magnus, og jeg er 18 år gammel, og jeg er lærling her ved Danish Agro. Og det har jeg været i snart 2 år, så jeg har gået 1 år tilbage som lærling. Jamen, jeg kom ind i Danish Agro ved, at jeg har været meget interesseret og været meget med ude at køre lastbil. Og ham jeg kører med, han har kørt for Danish Agro og alting. Så en uge i 8. eller 9. klasse, der var jeg i en uge skolepraktik, og det var jeg her ved Danish Agro. Og chaufførerne, de roste mig, og det gik godt og alle de her ting, så de ville gerne tage mig som lærling. Mit arbejde, det består jo sådan set i at, hvad skal man sige, fragte noget fra A til B. Hvis der er kran på, så kan min dag jo se ud til, at vi kører her fra Galgen og ind på havnen, læser noget gødning blandt andet, som vi gør lige i tiden. Kører ud til nogle bønder og får det sat af, læser det af. Vi kan godt have flere bønder og flere kunder på én tur, alt efter hvor meget vi skal have med. Vi giver mest værdi ud ved kunderne ved, at når vi kommer ud til dem, at vi har et smil på læben, vi igen sørger for, at vi gør tingene, som kunden gerne vil have det, så vidt det er muligt. Om det så er, at det skal stilles her, eller stilles der, eller tippes der, men at vi kommer ud til dem med et smil på læben. Vi må gerne virke i godt humør og sådan noget der, fordi vi er jo i princippet, hvad skal man sige, repræsentanten af firmaet, når vi kommer ud til dem. Jamen, jeg valgte at starte som lærling her ved Danish Agro, fordi at det er en stor virksomhed, og det er en stor koncern, som jeg tænkte, de ville kunne tage sig godt om deres lærling, fordi de har en stor størrelse, som gør, at de har både tid og økonomi til at tage sig af sin lærling. I forhold til en mindre vognmænd, som mange af mine kammerater, hvor man kan sige, de kom ud, og de blev egentlig kastet i en bil, og så var det bare afsted. Jeg har fået en masse oplæring, og der er blevet sat tid af til det og ressourcer af til det. Jeg er blevet lært op i, at inden jeg fik stor kørekort, så sad jeg ved siden af. Og når jeg var med de dage, så lavede jeg jo sådan set alt ud over at køre bilen. Så jeg blev lært op i at køre foder, og jeg blev lært op i at suge korn, og jeg blev lært op i at køre kran, og jeg blev lært op i at skrive vores logbøger, vores sedler, holde styr på papir og alle sådan nogle ting. Så det ligesom var klart, når jeg fik kørekort. Jeg er blevet taget utrolig godt imod. Det har været med et smil på læben, og det har været rigtig hjælpsomme kollegaer, alle sammen. Jeg har ikke mødt en eneste, der har været sur eller været negativ, eller hvis man har ringet til dem og spurgt, om de kunne hjælpe mig. Jeg har altid fået hjælp, hvis jeg skulle have hjælp, og jeg er altid blevet tilbudt hjælp, og altid fået at vide, at jeg kan bare ringe, hvis der er brug for hjælp. Det betyder en hel del, for det gør, at man ikke, hvad skal man sige, føler sig helt alene og ikke helt, hvad skal man sige, på bar bund, hvis der noget skulle gå galt. Du har nogen at ringe til, du har en ledetråd, hvis du skulle være ude for et eller andet, så det er rigtig rart. Det er lidt en tryghed, kan man sige. Jeg synes, det er et super godt arbejdsmiljø, vi har herude. Det er rigtig stort, og vi er mange mennesker, men lige snart du kommer ind i det, så lærer du flere mennesker at kende, og så det er bare et, hvad skal man sige, et stort fællesskab. Og det er hele Danish Agro-koncern, altså det er både afdelingen her, og det er dem i Kolding, og det, hvad skal man sige, det er alle afdelingerne. Det er jo friheden, interesse. Altså friheden du har, det er frihed under ansvar. Altså, du har nogle ting du skal nå, nogle ting du skal gøre, men der er ikke en der står og overvåger. Der er en der, hvad skal man sige, puster dig i nakken og siger, nu skal du komme i gang, og nu skal du det og det. Altså, du har dit program, og det laver du færdigt. Jeg har aldrig nogensinde været i tvivl om jeg skulle køre lastbil. Det er altid skidt.